Men jeg tænker, at jeg stopper den her video nu, og så vender jeg tilbage igen i morgen tidlig. Og så håber jeg bare, at I nød den her video, og vi ses igen i morgen. Hej. Hej. Nej, vent, hvad? Det er nummer. Godmorgen. Klokken den er lige godt 5:45, tror jeg, efterhånden er. Og jeg er ved at gøre mig klar til at tage ud til min veninde. Jeg har lige fået noget creme i ansigtet, fordi det har jeg skippet de sidste par dage, så min hud har det ikke særlig godt. Så jeg har lige fået noget creme i ansigtet og noget læbepomade på. Jeg skal snart til at pakke min taske. Og jeg fik skrevet mundbind på i går, fordi det glemte jeg. Jeg skal huske mundbind. Det er ret vigtigt, fordi ellers så kommer jeg ikke med toget. Men det skal jeg have med. Og så skal jeg... Så skal jeg egentlig også bare have noget at spise, tænker jeg, og ja, bare hygge mig lidt, tage det stille og roligt. Det er derfor, jeg gør det så tidligt, at så kan jeg tage det stille og roligt i løbet af morgenen, fordi der er stadigvæk i hvert fald halvanden time til, at jeg skal afsted. Så, og der er i hvert fald 2,5 time til, at jeg skal være dernede, så jeg har masser af tid. Og jeg stresser ikke over det, så tager det bare stille og roligt. Klokken den er lige nu næsten 6:30, og der er cirka en time til, jeg skal afsted. Jeg kom i tanke om, at der var lige nogle ting, jeg manglede at gøre på min computer, så det går jeg lige nok gøre. Jeg skal blandt andet have overført filerne fra kameraet fra i går af. Dem skal jeg overføre over til computeren, så jeg kan sidde og redigere i toget, og samtidig så skal jeg også lige have uploadet nogle videoer, som der skal op i løbet af ugen, så det skal jeg også lige have gjort. Men ellers er jeg faktisk good to go, så jeg vil lige have gjort det, og så må vi se, hvad der sker bagefter. Wow. Klokken den er snart 7:30. Ja, 7:30. Og jeg tænker, at det er tid til, at jeg tager afsted. Jeg går lige og hører Sønden fra Vingården i høretelefoner. Jeg skal have min nøgle med, ellers så når jeg ikke så langt. Men jeg tænker, at jeg hører Sønden fra Vingården på vej over til toget. Jeg har lige taget et mundbind i lommen, i en pose selvfølgelig, sådan at det ikke tager alt muligt bakterier, så jeg har lige den her pose med mundbind. Så jeg er klar til at komme ind i toget, og så har jeg en pakke med en del mundbind nede i tasken også, men bare sådan, at jeg ikke skal gå og grave efter dem, så har jeg lige taget en enlig pose, eller en enlig mundbind i posen med. Men nu vil jeg se, hvor tung den her taske den er blevet. Det er ikke så slemt. Hvis der er et problem, det er, om den går i stykker. Okay, jeg kommer til Svendborg nu, og jeg vil godt tage den her. Det er sådan 5 timer senere. Jeg skal skifte den anden maske, så er det fint. Jeg kan ikke finde ud af at finde ud på havnen, så det skal jeg lige finde ud af. Nå, men jeg er hjemme hos min veninde nu, og vi sidder og drikker nogle øl og hygger os lidt. Men jeg tænker, at jeg stopper den her video nu, og så vender jeg tilbage igen i morgen tidlig. Og så håber jeg egentlig bare, at I nød den her video, og vi ses igen i morgen. Hej hej!